fjollet. Hvad skal man sige? Ja. Hvad laver hun, Kane? Hvad laver hun? Skal der kravle? Skal der kravle? Det er altså være sjovt. Kane, så. Ja. Hvor vi hygger. Hvor er hun henne? Det er jo dejligt grønt nu, ikke? Igen, der kan du ikke komme her. Det kan godt være lidt svært at filme samtidig med, hvor det er sjovt. Samtidig med, at man lige skal holde øje med, hvad han gør. Hvad så, Kane? Skal du kravle? Kravl. Hvad? Ej, hvor er du kedelig, Kane. Og så er det en fin strømpeben, der står der. Fordi man kan ikke få hovedet med, at det sådan formatet er på langs, ikke? Hvad så, Bassen? Hvad så, Kane? Krav. Hvad laver hun? Se. Hvad laver hun? Hvad laver hun? Hvad laver hun? Okay, nu er du langsom. Så, hvad laver hun? Hvad laver hun? Hvad laver hun, Kane? Kane, tag hende så. Hvor er hun henne? Hvor er hun? Hvor er hun henne? Hvor er hun? Se, hvor er hun henne? Nej. Hvor er Lola? Hun er det der. Hun er det der. Se, hvad hun har. Se, hvad det er. Se. Kane. Man skal passe på pinden. Ja. Holder øje. Så, nu kommer hun igen, eller hvad? Der er interessant der. Nå. Hvad så, Kane? Skal du ikke kravle? Krav. Det vil være så fint. Det er fint. Så gør vi lige igen. Ja.
Nå.